Godmorgen alle sammen, og velkommen til den video. Det er lørdag morgen, hvor vi tager dagen stille og roligt i dag. Klokken den er 8, og jeg skal til at ud og lave noget mad. Jeg skal lige have en fly, tror jeg. Jeg har faktisk ikke forladt sengen endnu. Men jeg har fået lavet noget alligevel. Altså jeg har bare siddet inde i sengen og set lidt YouTube, planlagt nogle videoer og sådan stille og rolige ting. Der er kommet en video ud her til morgen. Der er simpelthen kommet en video ud her til morgen. Og det er videoen fra den uge, hvor min far døde. Jeg er så lidt nervøs omkring den, fordi den er jo meget personlig på en eller anden måde. Og så, ja, jeg ved det ikke. Jeg er meget nervøs omkring det, så nu vil jeg lige ind og se, om der er nogen, der har set den, om hvordan den er blevet taget imod. Jeg er lidt i tvivl, om jeg skal beholde den op. Det må vi se. Men det er nemlig ikke sådan en video, som jeg sådan føler, at jeg er villig til at lade ligge, hvis at den får thumbs down. Og det har ikke noget at gøre med, at jeg ikke vil stå ved det, jeg har lavet, eller noget som helst, men det er så personligt en video, og det er en video, der betyder rigtig meget for mig. Og det er jo ikke en video, jeg faktisk havde planen, der skulle blive delt. Og derfor, så hvis at den begynder at få nogle negative kommentarer og sådan noget, så er jeg så ikke sikker på, om jeg lader den blive op. Jeg er stolt af den, og jeg håber, at den kan være til hjælp for nogen, til gavn for nogen. At der er nogen, der vil finde den interessant, støttende. Jeg ved det ikke. Klokken den er ved at være, jeg tror den er sådan 12:15. Og jeg er altså ved at være helt sulten nu. Det er så bare lidt tid siden, jeg fik noget mad. Så jeg tænker, at nu får jeg lige startet op på nogle pomfritter og nuggets. Så har jeg simpelthen lavet frokost. Hvis I synes, at nuggetsene ser så lidt brændt ud, så skal I næsten ikke se, hvordan det ser ud bagpå. Det er voldsomt der. Så har jeg lige fået filmet to videoer. Og det var sådan set det sidste, jeg skulle i dag. Sådan ifølge planen. Men så har jeg lige taget noget, jeg skulle i morgen, nemlig været over at handle. Jeg ændrede lige lidt i planen for i dag, så det passer lidt bedre til mit energiniveau, fordi det har lagget lidt i dag. Så jeg har set alle de YouTube-videoer, jeg sådan har gemt. Så nu er jeg sådan set klar til at komme over og lave noget, så jeg tog over handlet. Og det værste, jeg har handlet, det er noget så seriøst som en sixpack. Fordi det har jeg faktisk lige lidt lyst til. Jeg købte noget hakket grisekød, som er på tilbud til en 25'er. Sidste anvendelsesdato i morgen, så jeg vil lige se, om jeg får det lavet i morgen. Og jeg får lavet frikadeller og kartofler i morgen, eller om det skal fryses ud. Og så har jeg købt en mælk. Og endnu en mælk. Fordi jeg bruger det til iskaffe. Jeg bruger det til kaffe, og så bruger jeg det så skal jeg bruge det til at bage med boller i morgen. Som jeg også har købt noget gær til, der var ikke almindelig gær, så er jeg nødt til at købe tør gær. Det koster altså lige det dobbelte næsten. Og så skal jeg også bruge det til frikadeller, så jeg valgte at købe to, for at være sikker. Og så har jeg købt noget hamburgryg. Done! Det var en hurtig omgang den her gang. Jeg filmede en update til den her kanal, hvor jeg præcis snakkede om alt det med min far og sådan noget. Og det var også fint, og 10 minutter efter, så gik jeg ud af døren for at gå over for at handle. På vejen der stod sådan, min første hun havde ikke tid til at snakke. Min mor og min søster, de havde ikke tid til at snakke. Nå, nu skal jeg så ringe til. Og så tænkte jeg, nå, men så ringer jeg lige til min far, der har snakket siden jeg snakkede med ham. Og det er der jo ligesom en grund til. Jeg er rigtig glad for, at jeg ikke nåede at ringe til ham, fordi så skulle blive ked af det. Det blev jeg så alligevel, men så er den bare ramt ekstra hårdt. Nogle dage føler jeg, at alting er tilbage ved normen. Og andre dage, der kan jeg ikke lade være med at tænke på, om jeg nogensinde bliver okay igen. Fordi det føler jeg ikke. Det føler jeg ikke lige nu. Men jeg ved også godt, at det bare er et hul, jeg er i lige nu. At i morgen, der har jeg det højst sandsynligt meget bedre. Det er bare træls, at jeg altid får det på den her måde, når jeg skal noget andet. Altså, nu skal jeg over til min moster lige om lidt og prøve at se mig. Prøv at se mig. Men
Jeg har fået redigeret den vlog, som der skal op her næste uge. Godmorgen alle sammen. Klokken den er 20:05 lige nu, og jeg vågnede på sådan en mærkelig måde. Jeg lærer at sove, sjovt nok. Og jeg drømte et eller andet, der mindede om Sims. Lige så var der bare nogen, der bankede. Altså, hvor der var nogen, der hamrede på en dør. Og det ender jo med, at vågne, men der er ikke nogen, der banker. Så jeg aner ikke, om det var i min drøm, eller om der reelt har været nogen, der har hamret på døren herude. Som der har gjort, da jeg er vågnet, og Den opgang taget i betragtning, hvor jeg egentlig bor, der skulle det egentlig ikke undre mig, hvis der er nogen, der har stået og hamret på min dør. Jeg har lige overført en fil, fordi at i går fik jeg redigeret den der videoguide, før jeg tog over til min moster. Og nu har jeg sådan set to videoer tilbage, som jeg skal have redigeret, som der skal op i næste uge, og så har jeg faktisk redigeret alt, der skal op i næste uge, og det er fantastisk. Jeg skal have redigeret den der update, som der skal op på tirsdag på den her kanal. Og så har jeg en video om Hotel Transylvania 3. Nej, jeg har ikke. Den har jeg i hvert fald ikke filmet. Hvad er det, der skal op? Har jeg glemt at filme en video? Ej, Rebecca. Nå. Som sagt, så er det søndag. Og jeg har det ærligt ikke særlig godt lige nu. Jeg har pænt meget ondt i maven. Jeg har fået menstruation, så jeg har... Det er ikke særlig godt. Men jeg tænker, at jeg lige... Jeg har tre ting, jeg gerne... Fire ting, jeg gerne skulle have gjort i dag. Eller, jeg ved det ikke. Jeg har nogle ting, jeg gerne vil have gjort i dag. Så dem tænker jeg, at de fik gennemgået lige hurtigt. Og så skal jeg ellers i gang. Jeg skal bakke nogle boller, fordi jeg har ikke noget til frokost om morgenen. Jeg har til morgenmad i morgen, men jeg har ikke til frokost i morgen. Så det skal jeg gerne lige have. Så jeg skal lige bakke nogle boller. Derudover så vil jeg gerne have filmet i hvert fald den der Hotel Transylvania 3. Og have den redigeret i dag, så jeg har alle videoer, der skal op i den her uge. At de er klar, så jeg ikke skal tænke over, at jeg så skynder mig med nogle videoer. Men at jeg muligvis kan arbejde med de videoer, der skal op i næste uge. I løbet af ugen. Så det vil jeg i hvert fald gerne lige have gjort, så den er klar. Og det er egentlig det, at jeg sådan tænker, at det skal jeg i dag. Og det der med Hotel Transylvania, det skal jeg ikke. Det er noget, jeg meget gerne vil have gjort. Men jeg skal have bagt boller i dag, så det gør jeg så med det samme. Og så vil jeg også gerne lige over og have handlet og lige købe noget, som jeg bare lige kan ligge og hygge mig med her, mens at jeg ikke har det så pisse godt. Men kan jeg jo håbe, at jeg får det bedre, inden at jeg sådan går ind og lægger mig. Jeg går ind og lægger mig. Men i hvert fald så kunne det være rart med noget at hygge sig med, og så køber jeg nok også en færdig ret, fordi det er ikke sikkert, at jeg sådan er på toppen til at lave aftensmad i aften. Så har jeg været over og fået handlet nogle snacks. Jeg har købt en sodavand og en omgang vaffelrør. Det er sådan, det som der giver bedst mening efterhånden, hvis man har lyst til sådan noget chokolade-ish ting, for jeg synes virkelig, at chokolade det er blevet dyrt, og så smager vaffelrør bare godt. Så det er jeg begyndt sådan at købe i stedet for. Nå, jeg har nogle boller i ovnen lige nu, det fik jeg også gjort, og så har jeg lige fået filmet videoen til Hotel Transylvania 3, og den blev ikke så lang, så jeg tror muligvis godt, at jeg kan få nået at redigere den i dag, selvom jeg bare skal have en stille og rolig slappedag. Men mens at bollerne de bager, så tænker jeg lige, at jeg sniger mig herind på kontoret, som der egentlig bare er rodeværelse lige nu. Og så vil jeg prøve at se, om jeg kan finde nogle bøger. Fordi jeg tænker, at jeg gerne vil tilbage til læsningen. Og det kunne måske hjælpe lidt, hvis man sådan havde lidt bøger inde i inde på værelsen, som man kunne vælge imellem. Og jeg tænker, at jeg vælger den her Græker 2. Jeg har læst 1'eren, så jeg tænker, at jeg tager 2'eren her, og den er skrevet af Susanne Collins, som der også er hende, der har skrevet The Hunger Games-serien. Så den vil jeg gerne læse. Petergruppen tror jeg faktisk også, jeg vil prøve at læse. Jeg så lige bagsiden nu, og der stod noget med Kai Munk. Så jeg er meget interesseret i 2. verdenskrig, så jeg tænker faktisk, at det kunne være ret interessant at sidde og læse om. Og så var den, som jeg egentlig gerne lige ville læse, det var faktisk den her om Lieve Weel.
Og det tror jeg sådan set, der bliver den her uges start. At det vil jeg prøve at få læst den kommende uge. Og det kan være, at jeg kommer ind og får fundet nogle flere bøger herinde. Sådan med tiden. Men nu må vi se. I hvert fald så starter jeg lige med de her tre. Og jeg læser lidt i dem. Jeg tænker også der om aftenen, at det kunne være rart at have noget at læse i. Det er nu efterhånden en time siden, at mine boller er blevet færdige. Så jeg tænker lidt, at jeg går ud og tager en nu. Jeg skal lige have brødkniven med. Jeg tror bare, jeg tager en af de små boller. Sådan at jeg har de sorte, når jeg skal have med madpakke. Så lige lidt håndryk på. Så går jeg ind og putter igen. Det er jeg har så ondt i maven, at jeg får kvalme af det. Og det er bare ikke særlig rart. Godkendt.